Oplysning om bæredygtighed for studerende. Kender du det, når man er ude i praktik, og eleverne simpelthen ikke gider at skulle ud og spille? Eller ud og lege? Men de vil bare sidde indenfor og spille på deres PSP eller deres telefoner. Det synes jeg er irriterende. Men i Afrika kommer børnene udenfor og får masser af frisk luft. Kender I det? Lærerne kan overhovedet ikke finde ud af de interaktive tavler. De er aldrig kalibreret, og de fungerer aldrig, når de skal. Og der er ikke nogen kridttavler nogen steder. Det synes jeg er pisseirriterende. Men i Afrika har alle børn deres egen tavle. Kender du det, at der lugter af sur makrel inde i et klasselokale efter frokost? Det gør jeg. Det er dårligt indeklima, og det er simpelthen for klamt. Men i Afrika er der god ventilation i klassen. Kender du det? Man sidder alene i bilen i motorvejskøen på vej hjem fra arbejde og keder sig. Det synes jeg er irriterende. Men i Afrika kommer man hinanden ved. Kender I det? Står lidt for sent op, kom lidt for sent ud af døren, kommer ned og skal med bussen 5 af. Så er den bare propfyldt, og der er ikke slet ikke muligt at komme ind. Det er fandme nederen, altså. Men i Afrika er der altid plads til en til. Kender I det, når man står om morgenen, og man kan seriøst ikke finde ud af, hvad tøj man skal tage på? Altså, der er så meget at vælge imellem. Det er vildt irriterende. Men i Afrika har de let ved at vælge deres tøj. Kender I det? Det er sidst på måneden, når man er helt broke. Man har kun råd til pasta med ketchup. Det synes jeg godt nok er irriterende. Men i Afrika får de maden gratis. Kender I det, når man har slået sig helt vildt hårdt, og så skal man på skadestuen, så kommer ind, og så skal man bare sidde og vente i flere timer? Simpelthen irriterende. Men i Afrika er der aldrig kø hos medicinmanden. Kender I det, når man bare hungrer efter en Coca-Cola, og så restauranten kun har Pepsi? Det er så nederen. Pisse nederen. Men i Afrika drikker de colaen uden sukker. Kender I det, der regner hele tiden? Og man så bare hele tiden har vand i kælderen? Det er så ærgerligt. Men i Afrika skinner solen altid. Kender I det? Det er irriterende at skulle sortere alt sit affald. Hver gang man skal ned med alle sine ting, skal man sortere batterier og grøntsager, flasker. Det synes jeg er irriterende. Men i Afrika er de glade for genbrug. Kender I det, at ens husleje bliver ved med at stige og stige? Det er sgu skide irriterende. Men i Afrika kan man bo billigt. Kender du det, at man hele tiden kæmper for at holde vægten nede? Det synes jeg er hårdt. Men i Afrika er det let at holde den slanke linje. Kender du det, når man skal lade vandet løbe i helt vildt lang tid, før det bliver koldt? Det er bare sindssygt irriterende. Men i Afrika løber de rigtig langt efter vandet. Denne film handler ikke om Afrika. Den handler om os.